Sammen og velkommen til den her video. I dag sidder vi i min have på min trampoline. Ja. Og jeg skal prøve at lave nogle tricks på trampolinen. Og jeg prøver at lave en walkover. Men jeg skal først se, hvad jeg kan. Så ja. Vi starter lige med at sætte den lige, for man kan se det sådan. Det der sådan er smalt. En almindelig håndstand. Jeg laver dem 2 gange. Og så et håndstand. Så fik jeg i det. Det var hjemme dårligt. Ej, hvad trådte jeg i? Nå. Og så et split håndstand. Skriv, hvad I synes er bedst. Nu laver jeg en varmel. Og en araber. Og det var dårligt. Håndstandrull. Det er jeg ikke så god til, fordi jeg har en håndstandrull. Nå, nu vender jeg lige. Kan I se lidt mere? Jeg ligger lige her. Jeg ligger der. Jeg tror det er fint. Nu laver jeg en walkover. Jeg kan ikke lande den. Og en. Ja. Jeg kan heller ikke lande den. Skal vi kommentere nogle tips til, hvordan jeg lander mit spring. Fordi jeg kan faktisk ikke lande noget den. Jeg er kun på sådan en mini-trampolin. Eller hvis jeg har gået til spring, hvis jeg ved ikke, hvad det er. Sådan en lille en. Nu laver jeg salto, tror jeg. Ja, jeg prøvede at lave sådan en skråt en. Nu laver jeg lige. Det er fordi, at jeg kommer til at lave en skråt en. Så for lige ind. Fordi jeg har fået lidt fart på. Wow. Jeg øver lige at lave et salto ordentligt. Det er virkelig dårligt. Jeg kan ikke sådan lande det. Jeg øver lige at lave en salto. Sådan lige. Jeg har lige sådan øvet mig mange gange, og så til sidst, så havde jeg ikke tændt kameraet, og så havde jeg landet. Så nu prøver jeg lige igen. Jeg prøver lige at lave en lukket og en ikke lukket.
her, hva'? Ja. Hvor? Så. En varmel, hvor jeg ligger sådan her. Og det er sådan virkelig dårligt. Walkover. Det. Jeg kan ikke lande. Splitspring. Hvor mange jeg kan lave i streg af splitspring. En, to, tre. Ja, prøv lige at finde nogle spring. Skal jeg stå på hænder og ved den her? Ja. Hvorfor der er 4? Hvad? Der er 4. Vi rykker det herover. Yes. Au. Kan jeg godt lige få min sko? Ja, jeg prøver lige igen. Det er ligesom vi kan det her. Jeg gør det op. Kom. Tak fordi I så med i videoen. Hej hej. Og husk at give videoen en like.